af Emil Søndergaard Ingvorsen, hvis man ser på listen over de partier, der har gået enegang med regeringsmagten, er der et navn, som skiller sig ud. Socialdemokratiet har nemlig siddet i en etpartiregering hele 9 gange siden 2. verdenskrig og er dermed klart det parti, som er gået enegang flest gange i nyere dansk historie. Hvis det står til partiets nuværende leder, Mette Frederiksen, kan vi snart sige alle gode gange 10. For hvis Socialdemokratiet slår blå blok af pinden ved næste folketingsvalg, bliver det en regering uden de tidligere samarbejdspartnere Radikale, sagde partilederen i går. Det siger Mette Frederiksen om politisk enegang. Jeg vil gerne styrke samarbejdet med de Radikale. Men jeg er nødt til at sige, at når der er ting, der er vigtige for Socialdemokraterne, nemlig at styrke velfærdssamfundet samtidig med at vi vil have grøn omstilling og holde fast i en stram udlændingepolitik. Som landet ligger i dag, så er forskellene blevet for store. Socialdemokratiet har flyttet sig til at være i samklang med danskerne på udlændingeområdet, og det vil vi blive ved med at være. Det her er slutrejsen for blokpolitik, og vi er faktisk bedre til at samarbejde i Folketinget, når kameraerne er slukket, og journalisterne ikke går rundt om os. Senest Socialdemokraterne gik enegang var i 1981, hvor Anker Jørgensen måtte abdicere fra statsministertronen efter blot 9 måneder og overlade posten til Poul Schlüters K4-kløverregering. Forsker, størrelsen på partiet er altafgørende. Det står dog ikke skrevet ind i sol, måne og stjerner, at det bliver en kort fornøjelse endnu en gang, hvor det er lektor Asbjørn Skjævland fra Aarhus Universitet, der har forsket i, hvordan danske regeringer historisk har konstitueret sig. Han påpeger, at alt tyder på, at Socialdemokratiet kommer til at opfylde i hvert fald et grundlæggende krav til en etpartiregering. Står nemlig på nuværende tidspunkt til at få mere end 40 mandater i meningsmålingerne. Det er klart, at det kræver meget af et partis regering. Det kræver meget af ministerne, fordi man skal være i stand til at handle med andre partier og give noget af sin egen politik op for at få støtte til andre og vigtigere forslag. Med Socialdemokratiets størrelse er der ikke noget grundlæggende til hinder for, at de vil kunne danne regering, siger Asbjørn Skjævland fra Aarhus Universitet og fortæller, at det for eksempel kræver, at man ikke skal hente for mange ministre udefra, og at man skal kunne bevare dygtige ordførere i folketingsgruppen. Læs også, SF forstår Mette Frederiksens enegang, ikke en dans på roser at være i regering med Radikale kan man sætte tal på, hvor mange mandater det kræver at danne en etpartiregering. Jeg vil vurdere, at det kræver 30-35 mandater. Den venstre regering, viser senest, var nogenlunde så lille, som den kunne være set fra et mandskabsmæssigt synspunkt. Venstre regeringen hentede ministre udefra. Kan man tale om, at de hentede for mange? Nej, ikke alarmerende mange. Og der var ikke nogen udbredte tegn på, at de var ved at slide sig selv op. Det var mere flertalsdannelsen, der var problemer med, siger Asbjørn Skjævland. Her er S gået enegang siden 2. verdenskrig 1947 til 1950, statsminister Hans Hedtoft 1953 til 1955, statsminister Hans Hedtoft 1955 til 1957, statsminister H.C. Hansen 1964 til 1968, statsminister Jens Otto Krag 1971 til 1972, statsminister Jens Otto Krag 1972
1973 statsminister Anker Jørgensen 1975-1978 statsminister Anker Jørgensen 1979-1981 statsminister Anker Jørgensen 1981-1982 statsminister Anker Jørgensen kriser og jordskredsvær skabte et partiregeringer i 70'erne Socialdemokratiets position som den absolut mest erfarne enegænger i regeringen blev cementeret i 70'erne, hvor de dannede regering af fem gange uden at tage andre partier med i folden. Også Venstre med Poul Hartling som statsminister gik enegang i 1973. Ifølge lektor Asbjørn Skjævland var der flere forklaringer på, at det politiske system var så tumultarisk dengang. Læs også, S.K.F.E. Rose og Mette Frederiksen har afmonteret giftig valgkampsdebat. Det var svært at få dannet regeringer. Vi havde blandt andet oliekrise, og der var mange økonomiske problemer, hvor vi blandt andet havde underskud på betalingsbalancen og høj arbejdsløshed, siger han. Han peger dog også på året 1973 som definerende for den politiske udvikling i tiden. Der var en vanskelig politisk situation, hvor Folketinget efter jordskredsvalget i 1973 var væsentligt ændret og meget mere kompliceret med flere nye partier, siger han og forklarer, at blandt andet Fremskridtspartiet var meget svært at samarbejde med for de etablerede partier. Tidligere minister, et partiregering kræver meget en af dem, der har siddet i en etpartiregering, er den tidligere socialdemokratiske minister Ritt Bjerregaard, der var både undervisningsminister og socialminister, da Anker Jørgensen sad på regeringstronen i 70'erne. Hun anerkender, at det ikke er nemt at gå politisk enegang, og at det er af største betydning, at man kan manøvrere sikkert i det politiske landskab. Det er klart, at det kræver meget af en partiregering. Det kræver meget af ministerne, fordi man skal være i stand til at handle med andre partier og opgive noget af sin egen politik for at få støtte til andre og vigtigere forslag, siger hun. Læs også, Reinberg, Mette Frederiksen senegang sikrer DF-indflydelse Ritt Bjerregaard erindrer, at hun blandt andet fik brug for al sin politiske snille, da debatten rasede om det nyetablerede Roskilde Universitetscenter. Projektet blev kun reddet, fordi den konservative Hans Jørgen Lembue gik imod partiets linje og støttede min dagsorden, siger hun. Senest vi så en partiregering i Danmark, var i denne valgperiode, hvor Venstre sad egenhændigt på magten fra juni 2015 og 17 måneder frem. Før Venstre-regeringen havde man ikke set en partiregering siden 1982, hvor Anker Jørgensen, S., sad som statsminister.